Amaflair. Og på 8 år efter Amarone, og først flere af som morfar, ejet og afledt af Jørgen Tønnes, Rikke. Og Georgia Timmermand. Hun driver til daglig Georgia Horses APS ved Glamsbjerg. Hun har været næsten inden for alle discipliner, hun kan. Hun har nemlig været amatør jockey. Hun har været dressurrytter på distriktsplan, og så har hun også været international militærrytter. Så hun kan altså lidt af hvert hende her, og nu rider hun altså international rigbanespringning.